Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Det var Brians fuck up for i dag. Yeah! Fedt, mand. Nej, det var det faktisk ikke. Det var faktisk ikke fedt. Hej, mit navn er Brian, og du er landet ude i bussen sammen med mig på den danske brumbasse, hvilket er min kanal. Velkommen til. Jeg har haft to opgaver til at stå på mit vognløb her i dag, og to er altså ikke særlig mig. Der er en oppe i år, som jeg skal hente nu her, og så er der en over ved der, hvor jeg plejer at have pensionister om mandagen. Klokken er 10, når jeg skal hente derovre. Det er lidt fæsen udgave. Jeg skulle bare lige sikre mig, at vi optog. Så det er jo ikke ret meget saft til en video. Og så vil jeg gerne love at sige, håber du har haft en god mandag. Nej, fordi det synes jeg er påske. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal lægge de her videoer op. Jeg overvejer også at streame i aften, eller i dag, når jeg får fri, eller et eller andet. Jeg overvejer faktisk også at streame her i morges, dengang da jeg stod op. Fordi at, jeg havde på det tidspunkt en tur, der hed 11. Vognløbet åbnede 6.30. Jeg overvejede seriøst at sætte mig ind og streame. Jeg synes godt nok, der er lige... lige til den gode side med tid, hvor man bare skal sidde og glo og lave ingenting. Og så i stedet for at sidde og glo og lave ingenting, så synes jeg lige så godt lige kunne gøre det der. Fik vi så ikke gjort. Så nu skal vi have dig med om at rute der til at køre, så vi kan være bag den foran den lastbil der. Og det gør hun så også. Det var godt nok, så vil hun så blinke åbenbart. Og så har vi lyskryds i byen igen. Det havde jeg glemt, at de kunne finde på sådan noget. Og så midt i påsken. Der er 3 dage. Angående streamen i går aftes, hvilket er søndag aften for mig. Der skulle mig og Jimmy have spillet lidt. Og det er så for en uge siden i forhold til, hvis du får den her video om først nu. Det er så tirsdag. Bare glem det. Det kan godt være, fuldstændig skal være med at snakke om det. Det kan jeg ikke lige finde ud af. Jeg synes bare, det er træls. At det er så svært at finde rundt i, det er sådan set det, jeg synes, der er træls. Jimmy og mig sad og snakkede lidt i går aftes, og var ganske kort om, at han sad og var ved at rode med en video, som han faktisk meget gerne vil have gjort færdig. Og det forstår jeg fuldt ud, for jeg ved selv, hvordan det er at sidde i en video, og faktisk være inde i flowet til at lave den. Og du egentlig har idéerne og alt det her, det kører bare derudaf. Du er på sporet af, hvordan den her video skal laves. Og når du er der, så gør det bare lidt sjovere at få den færdig. For så tager det ingen tid, og især når du har fokuset, når der ikke er nogen forstyrrelser og hindringer og sådan noget. Nu har jeg jo selv min egen datter, ikke? Også, der kommer og så siger, far, må jeg ikke lige? Så går der 10-20 minutter. Så jeg når næsten lige at komme ned i fokus igen. Så kommer hun ind igen, og så siger hun, far, må jeg ikke lige? Far, kan du ikke lige? Far, jeg skal bruge noget hjælp. Far, jeg skal far. Og her, bitte ven, når jeg sidder herinde, så vil jeg helst ikke forstyrres. Fordi jo før jeg er færdig, jo før kan jeg komme væk herfra, og jo før kan jeg komme ind og faktisk hjælpe dig med det, du gerne vil hjælpe til. Fordi lige nu, der er min mås plantet herinde, indtil jeg trykker render, så har jeg minimum et kvarter, hvor jeg kan hjælpe dig. Så skal jeg den flytte over på en PC, og så igen kan jeg hjælpe dig. Der er lige nogle tidspunkter, hvor du lige skal lade mig være, fordi jo før jeg bliver færdig, jo bedre. For jeg gider sgu ikke sidde til klokken 22-23, fordi hun skulle have hjælp med alverdens ting og sager. Og tit og ofte er det heller ikke særlig vigtigt, det hun skal have hjælp med. Det er sådan noget som, far, kan du ikke lige hjælpe mig med skærebrættet, eller far, kan du ikke lige hjælpe... Hold nu op, barn, tag dig sammen, mand. Børn. Jamen jeg siger, jeg skal ikke have flere børn. Jeg skal alle have flere børn. Jeg kører til år, så henter en person i en kørerullestol, og så har jeg min... Jeg går ud fra, at det er min pensionist, der skal hjem. Jeg har ikke selv kørt ham her til morgen, hvilket jeg synes er mystisk. Men der er åbenbart en årsag til, at jeg ikke skal køre ham den ene vej, men jeg skal så køre ham den anden vej. What the babe? Så vi ses senere, når jeg har kørt den her stol her, fordi så tror jeg nemlig også, at jeg kører op og vasker bussen, det trænger hvis det. Og jeg skal først klokken 13.30, jeg skal være over i Suldrup. Fra klokken 10-11 stykker, der tænker jeg, har rigeligt med tid. Det er 2 timer at gøre godt med. Og det tager 20 minutter om at køre derover fra. Eller køre derover, sådan siger jeg. Og det tager 20 minutter om at køre til Aarhus. Det tager stort set 20 minutter mange steder. Nå, det går nok. Vi ses senere. Yay. Og til dig, der har ferie. Glædelig ferie. Og nu er din ferie snart slut, og jeg håber, du bruger den på noget fornuftigt. Har du været ude og opleve noget? Har du alt sådan noget? Du er fantastisk noget der. Kender I det der med, at man gerne vil være et godt menneske? Det var det, jeg lige havde oplevelsen af nu her. Jeg holder igen, hvor jeg samlede hende op, da jeg også læste den af. Og så har vi været en tur ned til Hobro og tilbage igen. Og så spørger du selvfølgelig, hvorfor? Fordi der er noget galt der, hun skulle vel læse af dernede. Yes, det skulle hun nemlig. Og det er så her, det gode menneske kommer op i mig. For da vi ankommer dernede, så synes jeg, det ser lidt mystisk ud. Og ingen af os har været der før.
Og der ligger en hørelæge lige ved siden af et hørecenter. Jeg går ind til hørelægen, fordi at der ikke er en trappe eller en rampe eller en slisk eller en et eller andet. Der er to trappetrin, tror jeg nok. Der er også det et trappetrin. Situationen er bare den, jeg tænker, det der det er mærkeligt. At man ikke er klar over, at der kommer en kørestol. Eller også, så jeg går bare ind og banker på og siger, du står vel ikke og venter på en sådan og sådan. Dertil siger man, nej, det gør jeg ikke. Jeg venter en sådan og sådan. Bakker. Spørger så er noget ørelæge, noget ørecenter, noget et eller andet. Hun skal til noget høreapparat i hvert fald. Så siger han, det er nok højst sandsynligt inde ved siden af. Okay. Så jeg går ind ved siden af og kigger der. Døren den er låst. Lyset er slukket. Der står noget om det første til klokken 12 eller sådan et eller andet. Og så spørger jeg hende så, hvornår har det lige, du skal hente igen? Det var 13.30. Og siger hun, nu begynder hun da at blive bekymret. Så siger jeg, jamen jeg synes, der er noget mystisk over det her. Det næste hun så gør, det er, hun går ind i sin mobil, finder den besked, hvor der står, hvor hun skal være, hvornår hun skal være der. Der står så åbenbart den 4. april. Vi har den 24. i dag. Vi har den 25. marts. Nu skal jeg så have skideball. Fordi jeg har gjort noget, man ikke må. Og det er træls. Og det er ikke okay. Og alt muligt andet. Hej, Überfyrst. Jeg vil gerne starte ud med så at sige undskyld. Jeg har lavet lort. Jeg synes selv personligt, det er godt lort, men jeg har lavet lort. Ja, så forbered lige dit hoved på det her, fordi du skal højst sandsynligt døje med en eller anden form for krydret tanke. Jeg kørte til Hobro med den her kunde og kommer til en butik, der er lukket. Tænker, der er noget mystisk over det her, der er noget galt her. Så jeg så hopper ind til damen og så siger, hvornår er din aftale, den er? Så siger hun så, den 4. april. Vi har den 25. marts i dag, siger jeg så. Og så undrer hun så lidt over, indtil ikke har reageret på det, og hun synes det aldeles, hun sagde sådan og sådan og sådan noget. Så jeg holder i års igen samme sted, hvor jeg samlet op. Ja. Men det var det gode, det var mit gode hjerte, der rendte af med mig, så jeg synes selv, jeg har lavet... Så længe du til Flex Danmark og forklare det, så er det højst sandsynligt at få lov til at købe fruen hjem igen. Yes. Og så længe du til Flex Danmark og forklare, hvad du har gjort, bil, så holder der en bil dernede og skal hente hende lige om lidt, og så får vi 2.000 i boet. Ja, lige præcis. Yes, lige præcis. Og det var også det, jeg tænkte på, at jeg nok skulle få skæld ud for, fordi jeg var ikke lige klar over, hvad jeg skulle gøre. Jeg har også taget imod 135 kroner i betaling. Det er 135 hver vej. Ja, nu ringer du til Flex Danmark, inden du gør andet, så forklarer, hvad du har gjort. Yes. Fordi finder ud af, hvad fanden. Yes. Sorry. Det er bare altid, at vi skal ringe til. Jamen. Nej, altså grunden til, at jeg ringer til dig, det er, fordi jeg gerne vil høre, hvad du synes, jeg skulle gøre. Fordi at jeg havde sådan set tænkt mig at ringe til dem og så sige det der, men så gør man til at tænke på, hvad med de penge, der går ind på den der, og hvis du nu synes, jeg skulle gøre noget andet eller et eller andet, så vil jeg bare lige høre det. Godt, jeg skulle bare være sikker. En anden tur bagefter, så nej, det havde nemlig ikke. Og det var kun fordi, jeg vidste, at jeg ikke havde en anden tur bagefter, at jeg gjorde det. Ring ind til dem med det samme, og så inden der så holder en bil dernede. Yes, det gør jeg. Det gør jeg. Undskyld. For helvede, Brian. Mennesker. Ja, jeg ved godt. Det var det, jeg sagde. Så fik jeg skæld ud. Jeg vidste godt, jeg lavede lort ind, og jeg vidste det udmærket godt. Der var slet ingen problemer i det. Så nu ringer jeg lige til Flex Danmark. Så får vi skidebilleder af dem også. Det bliver så godt. Men det er det der med, at mit gode hjerne løber af med mig, og hun skulle sidde dernede i 2,5 timer i en kørestol. Det synes jeg ikke er fedt. Goddag, du taler med Brian. Jeg kørte et vognløb, der hedder 188. Yes, nu skal du høre, jeg af mit gode hjerte har vi ikke efterladt en kvinde ved en lukket dør, som skulle sidde og vente i 2-2,5 timer på et køretøj, der kører hende hjem igen. Så det har jeg gjort, fordi jeg ikke havde noget til at ligge bagved. Og derudover så har jeg også taget en betaling for turen, som hedder 135, som var den ene vej, og lige så vel har jeg også taget 135 kroner i betaling den anden vej. Det er ikke noget, jeg kan hjælpe dig med, det du har gjort, så det kan jeg sige. Nej. Ja, det skulle jeg nok, men det er bare, du må nok hellere afbestille den der hjemtur, der ligger der et eller andet sted. Ja, det gør jeg bare. Fordi at, der er jo, det er jo fjolt, den kører derned for at bare køre derned. Ja, men jeg tror, jeg aflyser hjemme. Det lyder godt. Den gang, så vil jeg bare gerne have, at du ringer til mig, fordi der er faktisk en chauffør ude på hende. Allerede nu? Ja. Nå. Det er jo bare fordi, at 13.30 skal hun først hentes nemlig. Nej, det skal hun ikke. Det er 12.30. Og desuden, ja. Det er bare, ifølge hendes besked, hendes besked, den siger så også den 4. april, og ikke den 25. marts. Jeg ved ikke, hvad man altså, jeg får fat i den, der er på vej ned, så de har haft det. Okay. Det er ikke helt, hvad det er,
Nej, det ved jeg udmærket godt. Jeg tror da ikke. Yes, godt. Tak. Moin. Eller, så er spørgsmålet, om vi får en bod for det. Så fremover, folkens, hvis I kører det her, så er altid for at ringe til NT, som noget af det første, før I tager en beslutning eller noget som helst overhovedet. Så det er ikke jer, der tager beslutningen. Det er ikke jer, der er de dumme svin. Det er ikke jer, så videre, så videre. Men det er jo sjovt nok, fordi hun ringede ind og spurgte, hvornår hun blev hentet. Og der blev det også sagt 13:30. Ja. Sådan kan det gå. Jeg er kun et menneske. Jeg kan godt lave fejl. Men samtidig så er jeg også så meget menneske, at jeg ikke vil lade hende sidde nede 2 timer nede foran en lukket dør og vente på et køretøj, der kører den anden vej. Fordi det synes jeg sgu ikke er okay. Det er spørgsmålet, om jeg overhovedet kan nå hjem til mig selv. Nå en pause eller noget, før jeg skal afsted igen. Det var Brians fuck up for i dag. Yeah! Fedt, man. Nej, det var det faktisk ikke. Det var faktisk ikke fedt. Jeg kunne ikke hjælpe mig på nogen måde overhovedet en vente til. Skaden er sket. Ja. Det er jo så sådan, det er. Og havde jeg ringet til dem dernede, så har de bare sagt, sæt kunden af, der kommer en bil og henter hende. Det er jeg fandme næsten overbevist om, for det har jeg været udsat for før. Det er ikke deres problem. De er blevet bestilt til en køretur, sådan og sådan, og det er sådan og sådan, det er. Det er meget, meget sjældent, at de har hjertet med sig i sagen derinde, hvor de sidder inde på kontoret, som er meget sjældent. Og så står man herude og skal kigge kunden i øjnene og være det store svin over for dem et eller andet sted, fordi det er det ansigt, de får at arbejde med. Og NT tror et eller andet sted tit og ofte, at det er pakker, vi kører med, at vi skal bare sætte lortet af. Nå, det næste det er nok nogle pensionister over fra overfor Suldrup. Og det var 13:30, jeg skulle være derovre. Ah, man altså. Det er kun... Det er mandag for fanden, ikke også? Altså, sådan er det. Mandag er fuld af fejl. Sådan Nå, det er ikke nok noget med. Shit happens. Lort er sket. Det var træls. Vi ses ved eller til eller op til næste tur. Så er jeg ude på vejen igen, efter den fejl, jeg lavede tidligere. Og jeg er på vej over efter nogle pensionister. Jeg vil våge påstå, at det er et pensionisthold, jeg har kørt med før, på et andet vognløb. Det jeg gerne vil frem til her, det er sådan set bare, sådan en fejl, som jeg lavede i dag, den kommer til at koste firmaet omkring 2.000 kroner, hvis de bliver bonget for den, og de ikke bare ser det som menneskelig fejl, eller fornuftig, eller... Hvis hende der, som hun vist nok hed, beslutter sig for det, så kan hun trykke på en knap, og så kommer det til at koste os penge i stedet for. Fordi det er en dum fejl, det er en duskfejl, det er penge, de skal af med. Så de indkræver penge også. De penge, jeg tog for turen, får vi ikke, og så får vi en regning oven i hatten. Det er jo ikke særlig fedt. Jeg våger at påstå, uden at være sikker i min sag. Nej, det skal jeg nok passe på med, fordi jeg ved ikke, hvor tit jeg laver fejl egentlig. Jeg ved ikke, hvor tit, eller hvor meget jeg egentlig koster firmaet penge. Det er der ingen, der har informeret mig om nogensinde. Så jeg kan ikke sige, at det her er den første fejl, jeg nogensinde har lavet. Fordi jeg er ikke klar over det. Der er jo også en regning for, hvis du ikke gør vognen rent. Der er en regning for, hvis du ikke har den korrekte påklædning på. Der er en regning for, altså når jeg siger regning, så er det en bod. En bod er ikke en bøde, for bøde er kun politiet, der kan udstede det. Så derfor så hedder det en bod. En bod er lidt det samme. Det er en regning, du får på et vist beløb for noget, som er fastlagt. Der er bod for... Der er ikke bod for at tige stille. der er bod for... Hvordan skal jeg forklare det? Hvordan skal jeg forklare det, så det er nemt og hurtigt? Nemt og hurtigt. Jeg kom ud til en adresse, hvor der ikke er en kunde. Kunden har måske kørt på hospital med en ambulance dagen før. Det har jeg oplevet før. Ringer ind til NT og siger, at kunden er her ikke. Kunden blev hentet af en ambulance i går aftes. Bum, så ved NT, nå okay, jamen så skal der heller ikke være nogen hjemtur. Så får jeg en forgæves, og så er det det. Kører jeg hen til stedet for at vide, at manden blev hentet af ambulancen og kørt på sygehuset, kører derfra uden at ringe til NT, så sender NT jo et andet køretøj ud på opsamlingsadressen. Det vil sige så, hvis han nu skulle til lægen, så kører der en vogn ud til lægen og finder ud af, at manden overhovedet aldrig nogensinde kom frem. Så ringer den vognmand forhåbentlig til NT og siger, at kunden er ikke kommet frem. Kunden har aldrig nogensinde været der. Så ved NT jo, at jeg har forsøgt at snyde. Eller jeg har lavet en forglemsomhed, og den kommer til at koste mit firma, for eksempel. Jeg ved ikke, om det giver mening. Jeg håber, det giver mening. Det var den bedste måde, jeg kunne forklare det på, uden at gøre det sådan mere kompliceret. Nu sagde jeg vognmand. Det er jo selvfølgelig chaufførens opgave at ringe. Nu ringede jeg til Überfyrsten, fordi jeg vil sikre mig, hvad han synes, jeg skulle gøre i den her sag. Fordi jeg sad hele vejen fra Hobro og tænkte, jeg har fucket op. Jeg har lavet lort i en. Jeg har fucket op. Jeg har lavet lort i en. Det her, det er ikke godt. Hvad siger jeg til Überfyrsten, for at han tilgiver mig allermest? Überfyrsten var ikke tilfreds med det.
Yberfyrsten var ikke taknemmelig med det. Og derefter så sagde jeg så også, jamen jeg tænker aldrig selvstændigt længere. Slut. Jamen det er lidt frygteligt en gang imellem, fordi vi forsøger at være gode, vi forsøger at være mennesker, vi forsøger at være forståelige og fornuftige. Og jeg vil da ikke lade en dame sidde nede i Hobro og vente i 2,5 time i det her vejr. Der er mørke skyer i himlen, der er 7 grader, og hun sidder i en kørestol, og hun har en snor på, der går ned i en pose, som gør, at det der, hun tisser, altså, jeg kan ikke huske, hvad sådan en den hedder. Det hedder kateter. Kateter? Måske. Det er kateter. Pointen er bare, hun skal sidde der i 2 timer, 2,5 time, og vente på at blive kørt hjem igen, fordi at hun ikke har en aftale. Og den dag, da hun ringede ind, var hun sikker på, at hun sagde den 4. april, og ikke 25. marts. Og så ved jeg ikke, hvem delen jeg skal stole på eller tro på, men jeg får bare dårlig samvittighed. Jeg synes jo, det er synd for pigen eller kvinden eller hundkønsvæsen, der sad i den her stol. Hun kan jo ikke på nogen måde danne varme, som vi kan. Så hun sidder jo bare i en stol, og så kan hun sidde der og fryse. Der er ingen blodomløb ordentligt til hendes ben eller noget som helst, fordi muskulaturen dernede er ikke noget, hun bruger. Så derfor så har de nemmere ved at fryse, end vi har. Os, der kan gå og bevæge sig og hoppe os til varmen, for eksempel. Ikke? Eller hun sidder bare totalt stille i sådan en stol der. Og det var den eneste tanke, jeg havde. Det havde jeg bare ikke lyst til at efterlade dernede. Fordi hvis der er nogen, der så det, ville de også kigge skævt til vores firma. Men igen, havde jeg ringet til NT, som jeg skulle have gjort, så er det jo NT, jeg skal give skylden. Så er det jo NT, jeg skal sige, det er NT, der siger, at jeg skal sætte dig af, for der kommer en anden vogn efter dig. Så kan jeg lægge lorten over på dem. Så kan jeg lægge lorten videre, så har jeg intet med det at gøre. Og så kan hun selvfølgelig sige, at det var mit firma, der ikke gjorde, som jeg, eller mit firma ville ikke komme hjem. Men så skulle hun så bare huske at fortælle, at NT fortalte, at jeg skulle efterlade hende der. Problemet er det, jeg havde ikke nogen tur bagefter, så derfor så tænkte jeg, det kan jeg godt gøre. Man skal ikke tænke selv. Fordi så kommer der en anden fyr ned, eller en anden bil, et andet køretøj, for at hente den her person. Så vi så får forgæves på. Eller der så får forgæves, fordi jeg har lavet den handling, jeg har lavet. Så er der puls. Så jeg er på vej til Sultrup. Kører over for at hente nogle pensionister, og så ses vi senere. Jeg har fået pensionister samlet op, og jeg har fået pensionister sat af. Og jeg har havnet op over i Skørping. Tryk en ny tur. Ingenting. Hjemmeso. Tryk en ny tur. Ingenting. Hjemmeso. Og så tryk en ny tur igen. Bare for at være sikker. Ingenting. Hjemmeso. Jeg kører så den samme vej, jeg vil køre, når det er, at jeg kører med skolebørn. Og ikke kan overhænge pensionister over i Ternrup eller andre steder. Så jeg kører præcis samme vej. Og det er jo egentlig dejligt nok. Fordi så kommer jeg over tanker. Og det vil så sige sig, at der mangler 3 streger på apparatet, maskineriet, apparatur. Det er bare fedt. Så det jeg er på vej til at gøre nu. Jeg er på vej til at køre over for at tanke. Og så ved jeg ikke rigtigt, om jeg eventuelt skulle kigge en tur ind på mit vognløb, og så se, om der eventuelt skulle være mulighed for, at jeg lige kunne komme ned i vaskehallen. For den er lidt beskidt udenpå, det er den. Jeg er lidt beskidt, ikke meget? Bare lidt. Pænt meget, faktisk. Så det vil jeg lige se, om jeg ikke godt kan kringle den der ned. Fordi det var egentlig det, der var meningen, dengang da jeg kørte med hende på jul der. Den kunde, som jeg havde tidligere, hvor jeg lavede G i den for 11 år. Der var det sådan lidt, jeg tænkte til mig selv. Der vil jeg gerne have været nede og vask. For der var jeg alligevel i Hobro. Det kunne være genialt. Og så kørte hjem, og så stadigvæk nå at få lidt pause, i stedet for at ligge og køre frem og tilbage med hende. Men et eller andet sted, på den anden side set, så blev hun jo også enormt glad og taknemmelig, for hun ikke skulle sidde og fryse i mos i laser, ikke? Så det er sådan lidt, giv og tag og miste en helvedes masse. Og det eneste, man forsøgte at være, det var flink eller sød, ikke? Det er bare en farlig ting at være flink og sød. Det skal man lade være med. Jeg kører over for at tanke, så tror jeg, kører hjem og streamer, når jeg engang har. Fordi det her, det er for lidt til, at kan blive til et klip, tænker jeg. Det kan også være, at vi bare skal lave et lille klip, og så er folk glade for det. Men, altså, jeg vil faktisk hellere streame, fordi jeg synes, jeg er i et spændende sted i mit spil. Jeg streamede, hvad? 8 timer i går. Det synes jeg var fedt. Jeg går lige nu, fordi jeg synes, det var fint. Så jeg vil gerne lige lidt videre i mit spil, hvis det kunne lade sig gøre. Jeg kan godt mærke på mig selv, jeg ligger lidt på den lade side. For jeg har ikke været nede i fitness lørdag og søndag. Og jeg sagde til mig selv, du gør det mandag. Men nu har jeg det også sådan lidt, mandag er ikke almindelig. Fordi jeg får ikke lavet den her vlog til jer, som jeg normalt vil gøre. Som jeg vil sidde og redigere og rendere og så smide op. Og så vil jeg tage afsted. Så jeg har sådan lidt i spørgsmålstegns afdeling med mig selv, om jeg eventuelt skulle sige bip den her uge. Og så tager vi det op igen for alvor i næste uge. Fordi så passer det ligesom ind i systemet. Lige i øjeblikket, der er ikke noget system. Det kunne da godt være, jeg kunne streame fra jeg kom hjem til klokken blev 18:30. Hvis der er noget, der hedder det. 19:30. 18:30. Så tager jeg træning.
indtil klokken 21. Så det kan jeg ikke lige, det kan jeg ikke lige finde ud af. Magtesløs. På et eller andet sygt plan er jeg magtesløs. Jeg er på vej over for tanker, det vil jeg gøre, og så vil jeg sidde og fundere yderligere over det her, hvordan jeg skal klare den opgave her, fordi den er jo lidt træls et eller andet sted i min optik. At jeg ikke har en vlog til jer, så er jeg nødt til at lave noget andet. Det er så det, jeg kan prøve før det her. Går vi i gang? Det ved jeg ikke. Hvad fanden skal jeg gøre? Indsæt vaskenøgle. Okay, så den har ikke taget noget fra mig. Før nej. Så prøv den på igen. For jeg havde ikke valgt nogen vaske, jo. Okay, før nej. Det er godt nok. Og så kan du blive vask. Og så går skidt i gang. Ja, baby. Cool, man. Are you freaking kidding me? Jeg ved ikke, hvad der sker, men en gang imellem, når jeg sætter den op i den her, så er ligesom om, så gider den ikke optage. Jeg har vasket bussen og på vej hjem over. Jeg har trykket ny tur. Der er sket ingenting, enten kørt til hjemmezonen stadigvæk. Så jeg går et eller andet sted ud fra, jeg måske har fri. Den er måske lukket her, der kommer ikke mere ind. Så jeg tænker et eller andet sted, at vi siger tak for denne gang, og vi ses næste gang. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og hold den flyvende, til vi ses igen næste gang. Og det var næste gang. Ja, så bevæger dig for helvede! Ja, oh god! Ja, det er jo utroligt. Folk, de bare holder der og glor, og så får de bare sådan fucking mega mellemrum, og så holder de bare lidt... kramper fuldstændig. Fucking idioter, man. Mennesker! Mennesker! Jeg hader jer! Altså, ikke dem, der følger med her på kanalen. Jeg elsker jer. De mennesker, jeg elsker jer. Men alle de andre mennesker, der render rundt og laver underlige ting. Damn. What the fuck? Hun skulle knækkes på midten og tabe sådan the booty. Tap the booty. Come on, come on. Er det en lupo, der forsøger at være en robrødsvogn, eller hvad sker der, mand? Hold da kæft, hvor I sætter ugly. Tak fordi du gik. Vi lavede det opereret, og det her var den danske brumbas. Hold den flyvende, til vi ses igen. Lige til vi ses igen. Så holder du simpelthen bare lige så meget flyvende som overhovedet muligt. Gerne. Fly, we're flying high. We're flying right up to the sky. We fly so high. Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Vi sidder lige pt. Ude i bussen. Der er 2,5 grader. Jeg troede, der var frost på ruden, men det så bare duk. Lad mig se. Jeg har 3 ture i dag. Sådan lige indtil videre i hvert fald. Og de ligger ved sin ende af dagen. Og er jeg træt af det? Ja. Har jeg fået en længere dag, end jeg plejer? Ja, det har jeg. Jeg tror nok, den sidste tur, den hedder 17.00, der sætter jeg en af. 17.00, og jeg plejer at få fri 16.30. Så det vil sige, at jeg plejer minimum at være hjemme 16.30. Er jeg træt af det? Det må jeg sgu aldrig tilstå. Det er jeg faktisk pænt træt af. Så er det værst til skoen. Men jeg skal ud og hente nogle pensionister, der ikke er mine i dag. Så det bliver et helvede. Fordi jeg kender ikke turen. Jeg aner ikke, hvor de bor. Og jeg skal have fundet ud af, hvor de alle sammen, hvad rutiner de har og vaner de har. Og det kan jeg ikke nå, fordi inden jeg har samlet dem op, så har jeg sat dem af igen. Og så skal jeg bare have dem kørt hjem. Så det er sådan noget, jeg synes, der er lidt irriterende. Det er, når man bliver smidt over på andre folks ting. Med folk, man ikke kender. Folk, man ikke er vant til. Dem, jeg kørte i går, var nogen, jeg har haft på en anden rute. Dermed var jeg vant til dem, kendte dem, vidste, hvordan tingene skulle køres. Men... ja... det er der ikke nok noget ved. Jeg er på vej over mod Østerhornum. For ligesom at komme i gang derovre. Du ser sgu da godt nok gnav i ud. Tror du, du skal have noget tisse, mand? Din lille frøken der, hva'? For helvede, mand. Andel har jeg set nogen så galt før. Hun lignede oldemor, før hun overhovedet var blevet der, altså. Sur, gammel og indsnævret og indskrumpet og... jeg ved snart ikke, hvad det er. Jeg kører mod Østerhornum for at samle de her kære pensionister op for gang i dagen. Klokken ender forresten 7.47. Og jeg er fremme 8.13, og jeg skal være der 8.15. Det tager 25 minutter om at køre over. Jeg har bare sovet længe i dag. Lidt ligesom når min datter ikke er hjemme, så sover jeg også længe. Så kan jeg sove til klokken...
kvart over 6 på en god dag. Jeg vil sige, en dag, hvor jeg ikke skal barbere, så det skulle jeg nemlig ikke i dag. Men det gør så ikke, at jeg kan sove til kvart over 6. Der sov jeg til 6:30. Nej, vent nu lige. Mit vognløb åbner 6:30, ikke? Åbner først 6:30. Det var lige meget. Pointen er, at jeg er i gang. Dagen kører bare. Det er smoothies. Jeg er i gang. Okay? Og så ses vi, når de her pensionister er sat af. Jeg tænker ikke, jeg behøver at tanke streger i dag. Man skal aldrig sige aldrig, men det tænker jeg i hvert fald ikke. Og så ligger der en total lokal tur, og så ligger der de der pensionister, der skal køres hjem. Så det er det for i dag. Indtil videre, hvad jeg ved af. Hold nu kæft, mand. Altså, der er bare nogle ting, vi værdsætter mere, end vi værdsætter andre ting, ikke også? Og hvad er det her? Jo, men det er fordi... Nu har jeg lige kørt med nogle pensionister, som ikke er mine. Hvor jeg ikke har det her forhold til og sådan noget. Jeg har godt mærke, det ikke var mine pensionister, og jeg skal love for, at de var bestemt af dem her. De vidste præcis, hvordan tingene de skulle være, og hvordan tingene de skulle køre, og så videre. Og jeg tror nok, chaufføren hertil hedder... Var det Johan? Johan, tror jeg. Jeg tror nok, det var Johan, at chaufføren hedder hertil. Og hun er, hvis jeg ikke tager fejl, så er hun rødhåret. Og hun har sikkert styr på dem, og de er sikkert helt vildt glade og for Johan, fordi det er sådan ting, de plejer at være, ikke også? Så jo, det er jeg stærkt opvist om, det har de styr på. Jeg skulle i hvert fald ikke komme og fortælle, hvordan barnesædet det skulle være. Jeg skulle ikke komme og fortælle, at barnesædet det skulle ligge der, fordi så den skulle ikke sidde der nu. Så skal den bare ikke sidde der. Så det sidde, det skulle bare væk. Ej, jeg har aldrig fordelen, mand. Og så måtte jeg ikke spænde selen for meget, og så låste jeg begge hjul på kørestolen. Så låste hun gujøme med det ene hjul op. Og det eneste, jeg tænker på, det er sikkerheden. Vi holder på en skråning. Det er hun pisse ligeglad med, for det plejer man ikke at gøre. Hun er vant til det her. Det har hun prøvet så mange gange. Så jeg skulle dele nemlig komme her og spille langhåret. Okay. Hold nu kæmper du. Gamle sure mor. Så Johan, hvis du ser det her nogensinde, så tager jeg hatten af, fordi det... Men jeg vil påstå, du har taget på dem, du har et eller andet, du har lige den rigtige, det er jeg sikker på. Fordi I er kommet ind på hinanden. Hold da op. Men jeg fik en herre med ud at køre, som alle damerne i bussen var meget enige om. Han plejer bare aldrig at tage med, som i aldrig. Og på den her side af nytår har han ikke været med, så det vil sige, at det er 2,5 måneder, han ikke har været med. Da jeg så kom over til ham, så sagde jeg, hej da, bla bla bla, ja. Tur til Sultru. Yeah. Men hvad skal jeg have med, siger han så. Så, bup, så er han ude af døren. Nå. Det var damerne meget chokeret over. Så blev det bare stille ind i vognen. De ved, hvad han sagde. Jeg vil bare sige, at vi har en snedig fotovogn. Han har parkeret inde på vejen, inde i rabatten. Og så har han sat den ud på en vej, der kører parallelt med, som er en motortrafikvej. Og man får ikke øje på den før sådan lige i sidste øjeblik. Det fornemmer jeg i hvert fald ikke, for jeg er svært ved. Jeg kunne se bilen, men det var fordi, jeg kom fra en anden vinkel. Så der kunne jeg se den igennem træerne. Og jeg havde faktisk svært ved at se soldaten, hans træben. Så det var sne, det gjorde, vil jeg sige. Det ser åbenbart ud, som om vi får sne her i nattens løb i den her afdeling af landet. Jeg er på vej hjem. Jeg troede, jeg havde en tur, der lå her. Men det kan også være, den ligger over i lokalet, og så kommer den, hvis jeg trykker igen måske. Nej, der er ingenting. Det forstår jeg ikke. Nå. Det er det der med, at de kommer med en tur, så fjerner de en tur, så ligger en anden tur på, så kommer en tur, så kommer en tur. Og nu bølger mis mig, jeg gider det ikke. Så jeg er på vej hjem. Jeg gider ikke engang køre over tank. Vi ses senere. Højst sandsynligt, når de skal køres hjem. Og hvis ikke, så er det fordi, jeg indtil har fået en eller anden blødning. Fået en eller anden tovlig idé om, at det skal jeg da lige tage vare på. Så må jeg køre ud og hente det. Men indtil da, så tænker jeg, at vi ses, når de pensionisterne skal hjem igen. Der sker ikke alverden i påsken, det gør der ikke. Der holdt også 2 NT i vognen og snakkede dør om dør med hinanden over i Haverslev. Tror jeg har set, nogen ligger og tuller rundt, og nogen holdt stille. Så det er sådan meget forskelligt, men jeg har et langt vognløb i dag. Det irriterer mig lidt. Men det er fordi, de skal sent hjem dem derovre. Det er nummer 16. Den sidste, den læser jeg kl. 17:00. Det synes jeg er lidt irriterende. Men der burde jeg jo næsten vende skidtet om, fordi... Og så læse af, sådan, så jeg læser den fjerneste af i forhold til, hvor jeg bor. Fordi jeg skal læse af over i Haverslev. Men der vil den her, jeg læser af først, det er jeg sikker på. Og Haverslev er ikke langt væk fra, hvor jeg bor. Men det, så bliver de der gamle kurner sikkert helt vildt. Rar, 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 rar. Sådan plejer vi ikke gøre. Kan du lade være med det? Rar, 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 rar. Og så siger jeg, okay. Sure små mokadisser. Jeg er lidt i tvivl om, hvor mange timer jeg går og streamet i dag, men jeg går og streamet en del i hvert fald. Det er en ting, der er helt sikker. Der er sket minus på mit vognløb i dag, som i minus. Altså, jeg havde min morgentur i morges, der er klokken 8. Mine pensionister, som jeg skulle køre, og nu kører jeg op for at hente dem igen. Og jeg har ikke lavet noget i mellemtiden af arbejde. Så det er faktisk
Det er lidt så modig over, at der ikke er sket noget. Men det er jo så åbenbart sådan, der. Det er ikke nok noget ved. Vi kan ikke vinde hver gang. Så jeg er på vej op for at hente mine pensionister, og så skal jeg bringe dem hjem igen. Og jeg har så bare siddet og streamet siden klokken 12, tror jeg. Jeg fik noget middagsmad, og så gik jeg i gang med stream. Og så har jeg siddet og streamet et par timer. Så det er nok meget godt. Jeg vil kaste mig over min køretur, noget musik, og så op og hente mine pensionister. Kør til hjemmezone. Ja, så gerne. Og jeg går ud fra, at jeg har fri nu, fordi den siger 17.01. Og vognløbet holder til 17.30. Så jeg kører hjemover, og jeg har ikke lavet en dyt i dag. Jeg har ikke lavet en dyt i dag, men jeg laver, altså, økonomisk set, 2.056. Det er, hvad det kunne blive til i dag. Så nu forlader jeg Østerhornum og vender snuden hjemad, og så har jeg en dag mere, så er det påskeferie for mit vedkommende. Så er det torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag, og så er det på igen. Jeg synes, det er nogle søde damer, men alligevel så er de stadigvæk lidt bestemte på en, ikke på en ubehagelig måde, men på en måde, der sådan lidt overrasker og chokerer en lidt, synes jeg. For det er sådan lidt, man skal ikke komme for godt i gang. Så var jeg, fordi at jeg inde i mit hoved tænker, jeg kommer ude fra en vej. Jeg kan køre to veje ind i Haverslev. Den ene vej er kortere end den anden, og jeg vil gerne den korte vej. Plus at jeg ikke gider at køre oven i den samme vej to gange. Det gider jeg ikke. Så jeg kører ind mod Haverslev, og så får jeg at vide, nej, den anden vej. Ja, prøv her. Der er to humpler den her vej. Jeg har undgået alle de andre humpler, du ikke vil over. Nu tager vi den her vej. Jeg vender den her vej. Så var hun godt nok sur, knot. Prøv at have den anden vej, den er længere, der skal jeg, jeg synes, det er så træls. Her der kommer jeg ind, så kommer jeg ind hen over to humbler, op ad en lille vej, og så hen over, og så kan jeg dreje ind. Så undgår jeg ovenikøbet det humbel før den vej, hun skal ind af. Så altså, det er småtingsafdelingen, og det er humbler, der er nogle alvorlige humbler over i Haverslev, som hun meget gerne vil undgå. Og dem undgik jeg. Men så skal hun gå hjem ikke til at bestemme, hvad vej jeg skal køre. Er det mig eller hende, der chauffør? Jeg fik at vide, at jeg skulle køre stille og roligt hen over humblerne. Det gjorde jeg også, men det var åbenbart ikke godt nok. Jeg aner ikke lige, hvor langt ned i fart de plejer at køre, men jeg tænker, det var da lige godt grov, at man skal kunne køre så langsomt over et humbel, at det var til at hisse op over. Der kom finalen for i dag, så nu er vognløbet lukket og slukket. 17.50 oven i købet. Hold da, 17.50? Jeg var sikker på, at det var 17.30. Næh, jeg må se. Det skal han bare lige fortsætte med i næste uge, så bliver jeg da helt røv i kampen. Så nok giver jeg det ikke. Men jeg går ud fra, at det var fordi, at han har lagt den her, altså Überfyrsten har lagt den her, de her pensionister ind på mig. Så derfor så tænker jeg, at det var derfor. Og så tænker jeg også, at så laver han det om til næste uge igen til 16.30. Fordi det er det, der passer ind i mit hverdag, det er det, der passer ind i mit system, og så synes jeg også, det er sådan, vi skal fortsætte. Og jeg ved nemlig godt, ferie, de kan være dumme og dusk, hvor det virkelig er hul i hovedture. Og for eksempel i dag, altså jeg kunne have startet med at streame, i det jeg satte mig hjem, og så er jeg egentlig ikke blevet afbrudt i den stream, hvis jeg havde gjort det. Nå, men det var fordi, der stod en hest, jeg kunne ikke få øje på pigen. De står lige der og laver ingenting, jo. Så jeg blev sådan lidt bekymret. Jeg kører hjem, og jeg vil hermed ønske dig en rigtig, rigtig god dag. Og tak for i dag. Og vi ses igen i morgen til et eller andet, vi ikke ved hvad. Hold dig mundt og hold den flyvende. Mit navn, det var Brian, og det her var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Godmorgen. God dag. Klokken er 14.20. Nej, det er den ikke. Det er der, jeg skal være der. 14.30 skulle jeg gerne samle op og køre afsted derfra. Klokken er 13.42. Det er klokken, den er. Ja, det er lige det, den er nu her. Og nu er jeg på vej ud på dagens første tur. Så sent. Det er simpelthen, det er vanvittigt et eller andet sted, at man skal afsted på det her tidspunkt. Men det gør vi altså, for det er jo det, der skal til. Og jeg skal til Løgstør en tur, så det gør jeg. Det er cirka 40 minutter frem og 40 minutter tilbage for at hente et barn. Men barnet bor så lige totalt lokalt uden for byen. Så det bliver ikke særlig spændende at komme frem eller tilbage. Det var alligevel ny, den der. Det var en lille gummiged, minigummiged, kørende med en minigraver. Det har jeg alligevel ikke set før. Vi er på vej. Vi kører derop, og så så ses vi, når barnet er sat af, og så var det for i dag. Det er fuldstændig åndssvagt. Jeg streamede det mest af dagen, for ikke at sige
Ej, det var det meste. Ah, det ved jeg ikke. Jeg stod ikke op klokken 8, og så satte mig ind i streamen. Men det kunne jeg da godt have gjort. Det ville ikke have sket noget ved. Der er ikke nogen, der opdagede noget. Så jeg kører den vej, og så ses vi senere. Og der er hun købt grønt lys hernede i byen ved fliselægningens afdeling. Og kan de også dreje på dækkene? What? Det var fancy. Nå, det er fordi, den ikke har noget knæk på midten. Nå, okay. Det er jo ikke klar over. Vi ses senere. Jeg har lige læsset pigen af, som jeg har kørt fra Løgstør og så herned. Og så blev jeg ringet op af Yberfyrsten og spurgt, om jeg ikke lige kunne komme over og hjælpe til med at gøre en stor bus færdig. Eller rent. Og selvfølgelig kan jeg det, fordi jeg har lavet fejl. Det er selvfølgelig ikke årsagen til det. Altså, hvis han spørger, så er det jo fordi, at så forventer han lidt et ja, men han spørger på en pæn måde. Men jeg har så også lavet en brøler og noget dummer og ikke noget halløj der, så jeg tænker vel et eller andet sted. Jo, jeg er et eller andet sted fast indlagt til at hjælpe til med at gøre bus rent eller andet, så nu kører vi derovre. Så må vi se, hvornår delen vi er færdige, for det ved jeg ikke. Han snakkede også lidt om et andet offer, men det ved jeg ikke, om han har fundet et andet offer, ellers om det er ham selv, det ved jeg ikke. Det kan også være, at han er ude at køre noget eller et eller andet. Så vi har en stor bus, der skal gøres rent, men jeg ved ikke, om han sagde to busser, og jeg håber, at Gud jøme ikke, at det dobbeltdækker. Så skal der pudses ruder, så skal der støvsuges, så skal der vaskes ned og vaskes af. Støvsugeren, vi har derovre, er ikke sådan et mundstykke. Det er sådan en bitte en her, altså det skal man så støvsuge. Så det hele bliver bare til at komme til at tage dobbelt så lang tid. Og noget lort. Jeg kører over og gør busrenen, og så må vi se, hvornår jeg er færdig. Og når jeg er færdig derovre, så kan jeg forestille mig, at jeg er færdig for i dag. Hvad mindre der skulle komme et eller andet ind fra inden til jer, som jeg ikke kender til. Nå, der kan man så bare se, at Brian han har hørt forkert. Yberfyrsten sagde ikke rengør, han sagde hente. Så vi skal bare op til Aalborg og hente en bus. Han vil så se, om han kunne have fundet en ekstra chauffør, fordi så var vi tre til at få to hjem. Det vidste jeg ikke. Så jeg har åbenbart tydeligvis hørt forkert, det er der ingen tvivl om. Sådan kan det gå, når man ikke passer på. Hvorfor helvede siger jeg altid det ved jeg ikke. Jeg synes også, det er træls. Så er det jo ikke så slemt opgave, fordi hvis der er noget, jeg hader, det ved I godt her på kanalen. Så havde jeg ringet og bus, og det er derfor, min egen ser sådan ud, som den ser ud. Og det er fair nok. Jeg vidste åbenbart ikke bare, at det var at køre op. Det er jo ingen problem for helvede. Det er jo det, jeg laver. Det er det, jeg lever af for helvede. Du ved godt, man har sådan lidt. Og lige så får man det godt at vide. Ja, yeah! Så ryger jeg bare derop. Det er sådan, jeg har lige nu. Så det er lidt fedt. Det er faktisk lidt fedt. Det er optursagtigt. Jeg troede, jeg skulle gøre busrene. Jeg havde at gøre busrene. Jeg har ikke engang gjort min egen ren ordentligt. Altså, den fik en vasker her den anden dag. Og så var det det. Jeg kunne godt trænge til en støvsugning. Og han sagde, at køre hjem bagefter i egen bus. Han havde ikke fokus på, at køretøjet skulle skiftes eller byttes ud. Så det er ikke helt dårligt. Godt. Jamen, så vil jeg køre til Aalborg sammen med Yberfyrsten, og så vil vi hente en bus. Jeg kører ham derop, han henter bus, og så var noget med, hans far havde fødselsdag, så han havde ikke tid til at hente den anden, fordi det foreslår ham så. Når det er bare det, så kan jeg sagtens byde ind med noget. Ingen problemer med det. Det er jo luksus, faktisk. Bare gøre det, man er god til. Eller gøre det, man godt kan lide. Jeg kan godt lide at køre. Altså, samtidig bare træls at være bundet til 100. Han kommer nu, den bitte Yberfyrst, så må man nok heller lige... Vi ses senere. Den strækning, vi kommer ud på nu. Det er den strækning, jeg blev målt 70 i en 50 km zone. Og der var en bus lige hernede, der gerne vil holde ind. Og den valgte jeg så at give plads til. Og kort tid efter, så ligger der en strisser lige mod nærmere. Og så trækker han mig ind efter den vej, der kommer her. Og det her, det er buslommen, jeg holdt en bus i. Og så blev det lige her, jeg fik en bøde på 3500 for at køre 70 i en 50 km zone. Yeah. Og det var sidste år. Jeg kan ikke huske det. Jeg tror, det er det eneste klip, jeg har i mit kort. Og når man tænker på, hvor mange gange jeg har lavet uhatter da, så er jeg faktisk ret imponeret over, hvor lidt, at jeg stadigvæk har mit kørekort. Jeg er på vej hjem. Jeg har sat Yberfyrsten af op ved Stiholt. Eller Scania, eller et eller andet der. De laver nogle lastbiler, de laver nogle busser, og de laver store køretøjer. Så det er der, vi kører på for store køretøjer lavet. Og så sagde han finder selv hjem. Så nu kører jeg ned på E45. Og så kører jeg hjem af, og så holder jeg påsk. Så skal der streames, man! Yeah! Stream. You can altid finde mig på stream. Men, det var min højtaler. Sådan. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak for nu. Tak for dag. Tak for denne gang. Tak for... Ja, det er faktisk ikke kun i dag, det er faktisk tak for tre dage. Det er mandag, tirsdag og onsdag. Tusind tak for dem alle tre, og tak fordi du gider at følge med på den her mærkværdige kort video af en påske latterlig oplevelse, jeg ved ikke hvad. Men jeg vil se en af dem, der har haft allermindst at lave i firmaet. Så det har jo givet mulighed for streaming. Det kan vi godt lide. Det er fedt, at vi lige får tid til at streame.
Så jeg bare lov at sige tak for nu, tak for denne gang. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbas. Hold den flyvende, indtil vi ses igen. Og god påsk. Jeg håber, du har haft en god påsk. Det kan godt være, jeg skal spørge om det. Det er ikke alle, der dyrker det, men dem, der dyrker det, de skal da lov til at have det spørgsmål. Og til dem, der ikke dyrker det, jeg håber, du har haft en god fridag. Jeg håber, du har haft nogle gode dage, weekend, forlænget weekend, kald det, hvad du vil. Ferie, miniferie, et eller andet. Vi ses.